Det her er et stempel fra en forbremse på en Peugeot 850, 12-tommefælg med tre E'er. Den begyndte pludselig at blive ved med at bremse sig selv, som i virkelig bremse. Det er jo så fordi stemplet har været kørt ud, samlet snavs, og så er det ikke ville køre ind igen. Og så kan man så tænke, skal man skifte stemplet? Det vil jeg ikke mene. Altså, jeg tænker bare, at det kan blive gjort rent, og det er jo egentlig bare med noget kronglans. Nu må vi se, om den her virker. Den er 210 år gammel, så ikke den er mere. På med noget kronglans. Og så bare tage ud. Lige for at få det ud. Det her tror jeg faktisk er nemmere, hvis det er modsat vej rundt. Vi har stemplet nedad i forhold til vægten. Så det er næsten ren igen, ikke? Det kan ikke bare til. Det her det er noget ultrafin polermiddel, som man jo bruger til, det bliver kaldt kronglans, men det er også kaldt autosol. Det er sådan lidt hvad man, forskelligt, hvad man kalder det. Men effektivt det er det i hvert fald. Det er helt sikkert. Godt lige ned en skade der. Jeg kan stadig mærke noget med fingrene. Også der. Så skal det bare være pænt ren hele vejen rundt. Så er man også sikker på, at pakningen i kaliber heller ikke går i stykker. Så er det egentlig bare veste med vand og sæbebase og sørge for, at det er helt knastørt. Så det ikke kommer fremmed vi skal have fremmet snaps ind i bremsesystemet. Og så ellers bare på med noget nyt bremsevæske. Luft ud. Og jeg skulle den gerne være der. Ja. Så er den klar. Det var det. Så vi gør det. Kan det gøres? Så er den blevet vasket og tørret. Så tørres lidt mere, kan man se, den er lidt fugtig, men det er noget af en forskel. Der er stemplet fejl, som sådan ikke noget. Så længe den ikke er utæt, så er sådan helt fint. Så nu får lige lidt tid på radiatoren, så den bliver lun, så er fugten væk. Og så er den klar til at blive monteret. Helt vildt nemt. Og gratis. Udluftning af forbremsen sker på udluftningsventilen, bleederen, som den også sidder på engelsk. Ellers så foregår det herop, hvor man bare pumper stille og roligt, så kan du se, at der kommer luft op. Og når der så ikke kommer luft op, så giver man den små ryg. Og ryk helt inden. Ryk helt ud. Og stor ryg. Der kommer der lidt små bobler her i gang imellem. Der er også nogen, der vælger at holde den her inde og åbne dernede. Og så ligesom pumpe det igennem. Det her er bare virkelig dårlige erfaringer med, så længe at den er godt lodret, som bremseslangen jo nu engang gør. Så vil luften hele tiden vandre op af, det synes jeg er skide irriterende. Så hellere bare, jeg kan se her, bare tage den tid, det tager. Der kommer lige lidt bobler her der i ny og næ. Små ryg.
Bare sørg for, at I ikke får det ud over. I skal ikke have det ud over skjoldet. Så får bremsevæsk ud over skjoldet, så forsvinder lakken. Det æder simpelthen lakken. Se, ej, se, kommer luft op. Dejligt. Det æder simpelthen lakken lynhurtigt. Og det er egentlig bare at blive ved, indtil der ikke er mere. Og når den så begynder, sådan, der ikke rigtig kommer mere, på med låget, og så længe knalderen til siden, så du får taget det, der ligger her i røret her, og måske ikke lige helt ved ud den vej der. Og til sidst, så er det bare en tur hen over brosten, fordi så det, der er hernede i, det vandrer op. Og så til allersidst, så ligger der noget luft i det stykke her, det rør, I ser her. Der ligger der noget luft, og det kan man så tage ud til allersidst ved at bruge bleederen eller udluftningsskruen. Så jamen, jeg skal bare have lidt tålmodighed. Det skal nok komme. Det tager lidt tid. Så længe I står og bevæger bremseklingen, så vil I flytte bremsevisken op og ned. Og når I flytter bremsevisken op og ned, til sidst så vil luften vandre opad. Det tager lidt tid. Men det er bare at blive ved. Beholderen er snart ved at være tom. Det der er mest effektivt, det er når jeg lige pumper et par gange. Nu er den ved at blive hård. Og så bare slipper. Så nu skal jeg lige fylde lidt mere i. Nu begynder den snart at suge luft med ned. Men Der skal trykkes lidt før den er der. Eller før den går i bund. Lidt mere væske i, og så udlufter jeg nede i forbremsen eller nede ved kaliberen. Og så tror jeg sgu den er der. Så er det også, jeg har taget en 10 minutters tid, ikke? Det kommer stort set ikke noget op nu. Men igen, så suger den. Nu kan man se, den suger, når jeg slipper. Så er lige den ved at være der. Så er der blevet fyldt op igen. Og det sker ikke rigtig mere. Det er meget småt, det der kommer op nu. Og den er markant hårdere end før. Det er en god dag. Ja. Og så kommer tiden, hvor man skal holde forbremsen inde og lufte den her ud samtidig. Jeg forbereder med en lille klud. Det er sådan en 8 i det her tilfælde her. Det plejer det gerne at være. Sådan der. Holder forbremsen inde. Helt i bund. Åbner. Og det er ren væske, det der kommer ud nu. Jeg ses der, en lille klat væske. Det er den der. Det er kloden. Og fint til håndtaget. Og min tanden. Jeg skal det mig fra sort, så når jeg dertil. Det er alle kræfter venstre hånd, der bliver lagt i her. Det har taget 10 minutter udluften. Bare sådan lige en hurtig udlufter. Efter at stemplet har taget helt ud. Og klodserne har været taget af. Og ja, hernede er der sgu ikke mere luft i. Det kan godt være, der ligger lidt små bobler i slangen. Men de kommer ud lige snart med kører. Nu kan man i hvert fald bremse. Det er helt sikkert. Der kommer lige lidt. Se, der er lige lidt mere. Det er smånerier dernede. Men den er fin. Lille prøvetur. Det er godt, man har sit eget lille lukket område. Der må gøre, som man vil. Er der bremserne, kan
lidt rullespor. Ja, det er i hvert fald ikke vinterbremse, jeg bruger til det her. Ja. Det bliver kun også 7 år. Wow.